Hej, jeg hedder Erle Simpson, og velkommen til vores kanal, Erle og Christine på Aventyr. Abonner for at følge med på vores rejse gennem livet og dets udfordringer. Vi stræber efter at leve mere frit og følge vores drømme. Følg med på vores eventyr, og lad os sammen se, hvor det fører hen. I wasted a lot of time. My childhood. Entertainment, that sort of thing. Jeg har arbejdet siden jeg var en teenager. Jeg har endda haft 4 jobs for at tjene penge for at købe ting, jeg ikke har brug for. Det er meget normalt i vores samfund i dag. Det her, det er mig med mine brødre, dengang vi var børn. Vi var ret fattige. Vi manglede altid penge. Men det gjorde også, at penge ikke var det primære formål i livet. Der er en rapport fra 2016, der viser, at erhvervsaktive i Danmark det får angst, får stress, det vågner op om natten og ikke kan falde i søvn igen. Og det skyldes blandt andet arbejdstempo, tidsfrister, uventede arbejdsopgaver, og det skal være på hele tiden. Vi skal være hurtige til vores arbejde, og vi skal være på hele tiden. Det er ikke så mærkeligt, at der er mange af os, der får burnouts og får stress. Så hvad gør jeg egentlig for at undgå det her burnout? En af de ting, man kan gøre, det er, at man rent faktisk arbejder med noget, der giver glæde. At man er glad for sit arbejde. Så er det meget vigtigt for mig, at det giver tilstrækkelig udfordring i min hverdag. Så må det helst gerne være afvekslende opgaver, så det ikke bliver det samme igen og igen. Og så gør det heller ikke nogen, at man har gode kollegaer. Det betyder faktisk en del. Så gør det også meget, at man har en leder, som værdsætter en, respekterer en og gør en medansvarlig i de forskellige arbejdsopgaver, der kommer. Det er mange af de ting, der kan skabe glæde i ens arbejde. I vores fritid, der går vi meget op i at slappe af og koble fra. Vi tilbringer masser af tid sammen og tager ud på naturen. For det kan være svært at koble fra, når man er på hele tiden i sociale medier. Vi er alle sammen skyldige i det nogle gange. Nogle gange så er det meget bedre at tage fat i en bog og fordybe sig i en god historie. En af mine yndlingsting er at tage ud på naturen. Og det opleves bedst, når man er sammen med sine venner. Det føles så dejligt at komme lidt væk fra hverdagen og komme ud i naturen. Det er noget af det bedste, jeg ved. Og så tager vi tit på jagt. Det er en dejlig afveksling fra en hverdag, der er fyldt med arbejdsopgaver. Hvad helvede laver du? Vi jager! How soon is he? So
fordi det gør sin op i jo. I don't know. Siger. Gør det. Hvad? I lukker det. Nå, men pisar i vej. Vi er nok så jeg går også i mængde. Nu kan jeg sætte det dig. Vi så jeg har tid til noget. Nå, jeg synes, du sjælger. Tak fordi du gad se med i videoen. Der var for øvrigt ingen dyr, der blev skadet under optagelserne. Eller jo, det blev der faktisk. Men tak fordi du så med, og vi ses næste gang. Hej.